nogen computer fra nu? Ja. Så det er ikke på. Ej, selvfølgelig ikke. Men lad os se. Lad os se. Oh ja. Yeah. Jeg ser ikke porno! Skulle det dyrt i naturligt nok? Nej! Nej! Væk! Luk det! Din hjemme! Luk det! Slap nu af! Hvad? Er du fyldt på hesten eller sådan noget? Nej! Det er jeg ikke. Lille smule. Men det er også kompleks. Ikke så meget. Nu kommer jeg ind. Nej, vi kan lade være. Det er... Luk det! Prøv nu at se, jeg smider tøjen. Nu sender den til dig på mail, ikke? Slet det! Jeg har så allerede sendt den til mail. Det er jo ulægt. Det er jo fucking klamt. Hvorfor gør du sådan noget? Det er da sådan mod dyrene. Mange penge skulle du have for at gå i seng med mig. Hvad? 100 kroner. Nej. 200? Nej. 500? Nej. 1000 kroner? Nej. 2000 kroner? Nej. Jeg vil godt gøre det for 2000 kroner. Har du nogensinde tænkt over, hvad toilet ville sige, hvis du kunne tale? Jeg er tørstig. Så er kortene blandet. Ja. Skal du bare sige stop, men jeg skal vælge et kort. Altså bare når jeg vælger. Ja. Stop. Det er dit kort. Ja, og ja, hvordan gjorde du det? Det var herfedt jo. Kan du se her. Her er min hurtigdød. Ja. Men før den virker helt, så skal jeg bruge noget værdifuldt eller noget, noget der betyder meget for dig. Det kan være en ring, du har på fingeren der. Noget for dig? Ja. Altså jeg har fået den af min far i konfirmationsgave. Han sagde, at det var 24 karat. Ja, jeg tror det helt sikkert, det kan bruges. Skal du se her. Så har jeg min, min kniv. Den skal jeg bruge til at stikke i dukken. Så, ikke ringen, vel? Nej, i dukken. Der skal ikke noget med ringen. Der skal ikke noget ringen. Ja. Men så går dukken i stykker. Det er lige meget. Det skal jeg med. Hvis du så vender ryggen til, og så jeg begynder at stikke ind, så burde du faktisk kunne mærke det. Altså ryggen til dig? Ryggen til mig, så vi kigger ind mod den. Er det noget, jeg skal gøre nu? Ja, gør det nu. Okay. Men det kan godt, den skal lige nu opfange det først. Altså bare sådan her? Ja, det er fint. Okay. Den skal lige nu opfange det først, så det burde gå et lille øjeblik, før du ville kunne mærke det. Hvad med nu? Lige nu. Altså jeg kan godt sådan mærke det lidt i min højre hånd. Måske lidt i lille. Ser du egentlig smuk ud? Nej, jeg gør det. Nej, jeg gør det faktisk ikke. Det er bare ikke godt at kede af det. Det er bare spidseklar. Skal vi knæde? Er det et ja? Er du ved at gøre det klar? Hey. Ja? Vil du have sex med 8 mænd på én gang? For 1 million kroner. Åh, ja! Jeg vil gøre alt for at have sex med 8 mænd på én gang. Synes du ikke, det er nederen, vi har fået 3 kapitler for på én gang? Okay, er der nogen, der pisser på din sukker med? Nej, hvorfor? Virker jeg sur? Ej, men du stinker bare pisse ud af munden. Lås. Nej, ikke dø. Facebook. Kom nu! Jeg kan godt nå at se lidt, da vi blæner. Så er kortene blandet. Nej, for helvede, jeg har ikke tid! Stop med mig. Kan du svare? Ja! Ja! Nej! Nej! For helvede, det var alt for... Dansk opgave. Hvad snakker han om? Det er jo for helvede, hvorfor han? Du unfriender mig, hvis jeg dør. Hvad fanden snakker du om? Ring til politiet, mand! You like that, don't you?
Har du nogensinde tænkt over, hvad solen ville sige, hvis den kunne snakke? Oh my god, he's dying! Quick, put him in the living room! Og der hvor jeg arbejder på Bosch, så får nogle gange lov at prøve jakkesæt, inden de kommer ud i butikken. Ja, det er det samme for mit arbejde, der får jeg også lov til at prøve tøjet, inden de kommer ud i butikken. Jamen arbejder du ikke i en dametøjsforretning? Jo. Lydbåndet vedrørende vores næste mission, på det her hvert øjeblik. Hold om at kigge på mig. Ja. Det ringer på døren. Ja. Agent Høj og agent Klein. Ja, det er os. Ja. Okay. Jeg har et synligt telegram til jer. Mhm. Det her, det er første gang. Jeg vil kigge på mig. At vi sender en mission i en sang. Den har priority one, og det er noget, vi skulle have gjort hurtigst muligt. Så synopsen kommer nu, der er en kat fanget i et træ. Og den skal ned allerhest i dag. Ej, mor, den er skide bange, ja, den har siddet der i døgn. Der er næsten 24 timer, man skulle tro, det var løgn. Så skulle I vælge at tage denne store mission. For i 25 kroner hver drive kanon. Mission forstået og accepteret. Ja. Goody, så står der så her. Lydbåndet selvdestruerer om 10 sekunder. Ja. Ej, en bærbar computer? Nå, så er det ikke en bowlingkugle alligevel. Nå, der tog fejl igen dagen. Nu tager jeg den her. Det er What Women Wore på DVD. For helvede, Engel. Ej, hvor skulle jeg vide det fra? Den er ligesom fra dig. Åh, ja, det forklarer en del. Så er kortene blandet. Ja, det vil jeg mene. Kan du bare sige til? Ja. Men jeg skal tage de korten. Mm. Til. Hør det der ikke også? Ja, for hold da kæft, mand. Ja, skal du se. Åh, det hånden er virkelig hurtigere noget af alt det der pis. Skal du se noget, der er endnu sjovere? Ja. Det er min voodoo-dukke. Wow. Tror du på voodoo? Ja, det gør jeg. Helt klart. Jeg skal bruge noget personligt fra dig. Noget, der har værdi. Okay. Har du din ring? Rigtig god. Ja, den er ikke så meget værdi for mig. Nå, hvad? Dit ur? Ja, heller ikke. Heller ikke. Men jeg har den her knappenål. Din knap? Ja. Det er fordi den beskytter mig mod mossen, da jeg var barn. Jamen din ring er uden tvivl bedre. Nej, brug knappen. Den har stor betydning for mig. Ja. Du troede på voodoo, ikke også? Ja, det gjorde jeg. Så giver du bare ringen og ud af nu. Ja, selvfølgelig. Hvad vil du nu? Ja, her, tag den. Okay, smut så. Okay, vi smutter. For helvede, smutter. Hvad så? Hey! Hvad synes du om stykket? Ej, det var super godt. Du var lige dig. Synes du det? Ja, helt sikkert. Og det var ikke for tøjset eller noget? Nej. Det var lige dig. Kom nu. Vær noget hyggeligt særligt. Det vil jeg helst ikke. Kom nu. Jeg synes, det var gaver der. Jeg var ved at dø under hele forestillingen. Det lyserøde. Alt det var lyserødt og klimmer. Men alt det var det bare gav. Fuck dig, mand. Du er den værste ven ever. Oh. Tror du, det lykkedes denne gang? Nej. Måske. Hvor mange vil du egentlig have? Tre, jeg tænkte. Tre? Ja. Hvor mange vil du have? Max to, nu. Det var ikke mange. Nej, men altså, nu er det ligesom mig, der bestemmer i sidste ende, ikke? Det ved jeg nu ikke.
Du er jo imod abort, og du skal jo sove før eller siden. It seems the tables have been turned. Will you please stop turning the table around when we are about to lose? Sorry. Every time, every freaking time, man. Just me. Har du nogensinde tænkt over, hvordan det lyder, hvis de der fra The A-Team snorker? Jeg har fandme gjort det. Ja, for helvede. Tidsforbringeren. Ja. Vi er så nørdede. Ja. High five! Yeah! Vi er bare så seje. Ja, for helvede. Er du klar til at rejse? Ja. Ja. Og vent, vi mangler rugbrød. Rugbrød? Ja, vi får da brug for rugbrød. Flyt da. Jeg går op og henter det. Thomas! Ja? Jeg kommer fra fremtiden. Hvad så? Når jeg kommer ned, så er du død. Død? Ja, du er blevet myrdet. Du må have noget at beskytte dig selv med. Grib! Ja! Oh. Ja, det gik ikke så godt. Åh nej. Okay, Thomas, så er vi klar. Ah! Er det blevet myrdet? Min ven? Åh nej, hvad tidsmaskinen, selvfølgelig. Ja. Den er større, please. Jeg må forhindre det. Jeg må forhindre det. Please stop doing that whenever you're about to lose. Her! Hvad griner du af? Du er død! Det er god grin af! Ah, okay. Nu lukker jeg bare. Tis. Hey! Hvis du godt kunne tænke dig at se nogle dejlige fraklip til Sketchy Sketchy, eller nogle dejlige slettede scener, eller nogle alternative scener for eksempel, jamen så synes jeg, du skal prøve at gå ind på min hjemmeside, mdmart.dk, eller du kan selvfølgelig også bare gå ned og trykke på linket nede i beskrivelseskassen, hvis det der med at skrive en hel hjemmesideadresse, det giver dig. Det er så fint, at vi gør det på tiden, synes jeg.